Smager det bare lækkert, skat? Du er bare i godt gang med at spise. Godmorgen alle sammen. I dag er det fredag, og Alma og jeg, vi åbner den lige om lidt. Vi har i hvert fald masser af tid, for du har været tidligt op. Det er juletræet. Alma og jeg sidder lige og er i gang med at spise morgenmad. Jeg tænkte bare lige, at jeg ville starte den her video, fordi jeg ville lave en lille vlog i dag. Der skal nemlig ske lidt forskelligt hyggeligt. Kunne du tænke dig mandarin? Skal jeg åbne den? Ja, så gør jeg det. Smager det lækkert? Ja. Ja, yeah, du er snottet, hva' skat? Hvem kommer og besøger dig i dag over i vuggestuen? Ja. Hvem? Det er der mormor. Mamma. Hvem er det, der kommer og besøger dig, skat, over i vuggestuen? Mamma. Og hvem mere? Nej. Far, mor og farfar kommer også. Er det ikke mega hyggeligt? Papi. Se, vil du smage sådan en her? Ja. Smag den. Tror vi, den er god? Ja. Mm, den virker god. Mums. Den smager godt. Det var den lækker en. Alma og jeg, vi er simpelthen hoppet i vores overtøj og er klar til at køre afsted. Jeg skal køre Alma over i vuggestuen, og så skal jeg altså selv arbejde. Jeg tager hjem til Amanda og arbejder. Har vi lige sådan en lille hjemmekontor hjemme hos hende. Det er i hvert fald bare mega hyggeligt. Inden jeg har en frokostaftale, så kører jeg altså derhjemme. Hvad støvler skal jeg have på i dag? Det kan næsten ikke blive andet end et par gode okstøvler. Det er seriøst iskoldt uden for PT. Så har jeg lige sat Alma af inde i vuggestuen, og de har sådan noget bedsteforældredag i dag. Min mor og hendes farmor og farfar kommer herinde så længe. Det er jeg sikker på bliver helt vildt hyggeligt. Nu vil jeg faktisk køre hjem til Amanda og sætte mig og arbejde, og jeg har lige været inde og købe lidt morgenmad. Jeg spiste ikke så meget morgenmad igen, fordi jeg tænkte, at jeg skulle have et eller andet, når jeg kom hjem til Amanda også. Og så har jeg også lige købt den her virkelig ekstremt gode varme kakao, fordi Amanda, hun kan godt lide varm kakao, så jeg tænkte, det her var lige noget for hende. Så har jeg også købt denne her cappuccino. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har smagt den her med de her breve, men jeg ved bare, at den her er sindssygt god. Så nu prøver jeg også lige at købe sådan en her, fordi jeg kunne godt drikke en varm kaffe. Jeg har seriøst kun fået sådan noget, hvad, 4-5 timer søvn i nat. Så jeg tror, en kop kaffe og en bolle vil være godt til mig, og så kan jeg altså derhjemme nu til Amanda og sætter mig med computeren og sådan lidt. Hun ved ikke, jeg kommer allerede. Jeg kunne muligvis også bruge min nøgle. Venner for pokker, nu glemte jeg at filme vores morgenmad, fordi Amanda snakkede i telefon, så jeg ville ikke lige filme, mens hun talte. Nu skal hun så til at snakke i telefon igen. Men vi spiste lige en lille sebolle, og det her det er så resterne, I kan få lov til at se af morgenmaden. Er vi hjemme med mekanik? Nej. Inge smiley. Ej. Hvor er det sådan? Hvor lang tid er det her? Og du skal også lige skifte os tøj. Jeg skal skifte os tøj. Jeg ved det. Nej. Så venner, nu vil Amanda sige farvel og tak. Hej, jeg sagt hej. Det er det, jeg faktisk ikke. Hej. Og farvel. Prøv at se, hvordan vi matcher i dag. Skal vi faktisk? Du synes, det er lidt tidligt, at jeg skal køre. Ja. Det er okay. Du er okay. Jeg bliver bare nedkrydset. Igen. Hvem er det, der lige har stået og snakket i 20 minutter med sin nabo? Jeg snakker med sin nabo, mens Louise har siddet herinde alene. Og det var alene. Nu vil jeg simpelthen køre ind til byen og mødes med Claudia. Vi skal have noget frokost, og jeg aner ikke, hvor vi skal hen. Så det skal lige sådan regne ud på vej derind, tænker jeg. Jeg har parkeret min bil, og jeg skal ekstremt meget tisse. Det er lige sådan en lille gravid blære, vi har kørende her. Og så er jeg bare mega sulten, kan jeg mærke. Jeg begynder sådan at få det lidt skidt, faktisk. Så nu vil jeg bare skynde mig og finde Claudia. Og så skal vi finde noget frokost. Jeg er lidt spændt på, hvad vi finder på i dag. Jeg vil godt spise en sandwich eller sådan noget. Føler jeg godt lidt, jeg kunne. Men lad os nu se, om det er der, vi ender med. Så kom vi sgu på lagkagen. Og jeg fik min sandwich med mega lækker laksemus og en lille dansk vand. Er det ikke det, jeg tror? Jo, man skulle næsten tro, at jeg laver what I den er det i dag. Nå venner, så er jeg simpelthen lige landet herhjemme igen. Min mor har taget Alma med hjem fra vuggestuen, så hun er altså derhjemme og hygger. Simon han er lige oppe hos sin far, så mens jeg venter på, at han kommer hjem, så tror jeg simpelthen lige, at jeg vil lægge mig og tage en lille lur, for jeg er godt nok træt efter en nat. Alma har været mega tidligt op. Hun faldt først i søvn der ved midnat og vågnede altså igen ved 5:30, så jeg har virkelig heller ikke fået særlig meget søvn. I hvert fald så er jeg mega træt, og især i graviditeten er jeg træt i forvejen, og så er det bare ikke sådan lige noget, der hjælper, at man så ikke får særlig meget søvn om natten. Så inden Simon han lige kommer hjem, så vil jeg lige lægge mig her på sofaen og slappe af. Jeg er sådan helt døsig efter køreturen hjem, kan jeg mærke. Og så er planen altså, at vi lige vil køre op til forbi min mor Alma og lige sige hej. Vi skal nemlig op med noget nattøj, fordi Alma også skal sove der i nat. Så hun har bare en total hyggedag med sin mormor i dag. Og jeg tror simpelthen, Simon og jeg, at vi vil holde lidt date night, så det er bare spontant.
spontant Alma skulle derop, og bare fordi det er hyggeligt, så det er ikke fordi Simon og jeg overhovedet skal noget. Men så kan vi lige udnytte det til at have en aften, bare ham og jeg, uden at skulle få et barn til at sove, eller skulle ind og ja, være der, hvis der hun vågner i løbet af aftenen for eksempel. Plus, at vi skal have en dejlig god nats søvn, og det glæder jeg mig godt nok til. Hun sover nemlig ikke sådan super godt pt, og har også virkelig svært ved at falde i søvn om aftenen. Men det er bare en lille periode, det er en fase hun er i, og hun er forhåbentlig snart ud af den igen. Så ved I lige sådan, hvordan landet ligger, skulle jeg til at sige. Og ja, nu vil jeg som sagt lige lægge mig lige her på sofaen, og lukke mine øjne og bare slappe lidt af. God aften, venner. Simon og jeg, vi er placeret her i sofaen. Jeg har simpelthen lige haft glemt mit kamera herhjemme. Jeg vågnede også bare og var sådan totalt forvirret, har ligget og sovet i halvanden times tid cirka. Nu sidder Simon og jeg simpelthen herhjemme, og vi har været ude og hente flæskesteg sandwich. Seriøst, det er så lækkert sådan noget her. Nu skal I bare lige se. Smager det godt? Mhm. Det er godt. Ej, det ser lækkert ud. Så ja, det skal vi faktisk spise. Har vi noget papir? Nu blev det da helt. Det kan vi da finde. Tak, skat. Det skal vi til at spise nu. Alma er jo op hos min mor og skal sove der. Min far han er ikke hjemme. Det er derfor, jeg lige siger min mor kun, fordi han sjovt nok ikke er der. Så nu holder Simon og jeg total hyggeaften. Vi starter lige ud med at spise noget aftensmad, som er den her. Og så skal vi se en film imens. Og den film, vi skal se, det er The Lost City inde på Netflix. Den er meget sjov. Jeg så den faktisk i sidste weekend med min veninde, men jeg faldt i søvn undervejs. Så jeg har ligesom ikke sådan set den sidste halvdel af filmen. Og så føler jeg også bare lige, at det kunne være noget for Simon. Så nu ser vi den altså sammen, og så regner jeg med, at jeg får set slutningen i dag. Har jeg fået mine bukser snart? De ligger ude i bilen. Skal jeg have dem på? Kan du lige hente dem bakkerne til mig? Nej. Skal dem, jeg har bestilt, jo? Dem vil jeg gerne have. Prøv du lige, at du bliver sådan. Nej, jeg tror ikke. Jo, det er en fod. Det er en fod. Han er too smart for that. Jeg er synes ægte træt i dag, venner. Man skulle virkelig ikke tro, at jeg lige havde sovet et par timer her tidligere i dag. Men Simon og jeg, vi har simpelthen set vores film færdig. Den er ret grineren, The Lost City. Så hvis man har brug for at se noget lidt sjovt, så kan man i hvert fald se den. Men nu har vi også planen simpelthen, at vi vil lave nogle snacks. Og så vil vi sætte os hen og spille et slag sequence. Det er sådan et brætspil. Og det er mega længe siden, vi har gjort det. Og det er faktisk ret hyggeligt og lidt noget andet, end at man bare sidder i sofaen og ser fjernsyn altid. Så det har vi simpelthen tænkt os. Og så er Simon faktisk også lige ude i bilen lige nu og henter pakker, som jeg har bestilt. Fordi de er simpelthen kommet, og så tænker jeg lige, at jeg kan unboxe lidt af det for jer. Jeg tror også noget af det er julegave, så jeg kan ikke lige vise jer det hele. Men noget af det kan jeg altså godt. Det er nogle ret gode ting, jeg har købt, føler jeg. Så det kommer han altså lige ind med, og så kan I få lov til at se, hvad der er i de pakker. Se nu lige her engang. Der er faktisk tre styks. Ej, det skal vi seriøst lige unbox og se, hvad der er i. Vi starter med den her H&M-pakke. Der ligger faktisk en noget af Simons adventsgave fra sidste advent. Okay, først og fremmest så har vi lige en af de her bøjler mere ud til entréen. En af de små her. Så har jeg bestilt nogle amme-BH'er. Bare de her gode fra, ja, eller sådan standard fra H&M. De var simpelthen sat så meget ned, at jeg tænkte, det kunne jeg lige så godt få bestilt. Jeg har jo stadigvæk nogen fra sidste gang, men det er meget rart lige at have nogle helt nye og friske. Også fordi jeg kunne godt have brugt nogle flere sidst. Så det har jeg altså lige bestilt bare i hvid og sådan en beige farve. Så har jeg bestilt et lille natsæt her med mini sådan i flis, og det her det er jo lige noget for Alma, så det skal hun altså have. Og til sidst, så er der dem her. Det her, det er intet mindre end et par natbukser, og det her det er altså til Simon. Det er et par gode julenatbukser, er det jo nærmest. Se dem, skat. Dem skal jeg have på. Ja, så kom de endelig. Mm-hmm. Næste pakke, den kan jeg altså også godt vise jer. Jeg tror, jeg kan vise jer alle sammen, så det er jo bare dejligt. Det er din PR-pakke, vil jeg lige sige, fra en af mine skønne influencer-kollegaer, Maria Vestergaard. Ej, og den er pakket ind af det hele. Hun spurgte simpelthen, om ikke hun måtte sende mig den her, og det sagde jeg altså ikke nej til. Nu pakker vi den altså op. Det kan vi lige så godt lide. Det er sådan en helt julegave, man lige får her. Ej, se nu lige en gang.
Jeg har simpelthen fået hendes splinter nye kogebog, der hedder Måltidssalater, og jeg glæder mig så meget til at lave nogle af dem her. Ej, hun har skrevet en lille besked. Kære Louise Marlene, tak for dig. Jeg håber, at min nye kogebog vil sprede grøntsagsglæde i dit eget køkken. KH Maria Vestergaard. Det er nemlig en hel masse sindssygt lækre og sunde opskrifter med en masse gode råvarer og grøntsager. Det ser simpelthen så mega lækkert ud, og meget mere kreativt end noget af det, jeg selv finder på, føler. Så det glæder jeg mig virkelig til at komme i gang med at lave nogle af dem. Jeg har også en af hendes andre kogebøger, som jeg selv har købt og betalt, men nu spurgte hun faktisk lige, om jeg ville have den her, og det kunne jeg som sagt ikke sige nej til, så den glæder mig virkelig til. Og så har vi altså den sidste pakke her. Det her, det er noget lidt specielt, jeg har købt. Det er faktisk noget, jeg har købt på DBA. Det, jeg har købt, det er noget, man ikke kan få længere. Det er totalt udgået, så man skal købe det brugt, og det gør mig heller ikke noget overhovedet. Det er jo fuldstændig genialt at kunne købe det, andre ikke kan bruge længere. Det er noget legetøj til Alma, og hun får simpelthen så meget til jul og sådan noget, så jeg tænker faktisk bare, at hun skal have det her i morgen. Nu er hun jo lige hos min mor nu her, men så i morgen, når hun kommer hjem, så kan hun altså lege med det her, fordi det bliver overvældende til jul, og der er jo allerede adventsgave klar til hende til på søndag, så nu får hun altså den her lille pakke i morgen, tænker jeg. Det er kun hyggeligt for hende at kunne lege med, forhåbentlig. Nu må vi se, om det falder i hendes smag, om det er noget for hende, men jeg tænker bare, at vi skal åbne, og så kan I se, hvad det er. Det er faktisk noget, jeg selv har haft for ikke så forfærdeligt mange år siden, er det jo, da jeg var barn, og noget, jeg selv har leget med, og jeg glæder mig så meget til at se det her, fordi jeg var selv ret vild med det. Men lad os åbne, så I kan få lov til at se, hvad der er i. Den er da blevet pakket godt ind. Se lige engang. Hvis der er nogen af jer, der kan genkende det her, så ved I godt, hvad det næste er. Ej, hvor er det sødt. Se lige. Det her, det er Littles Pet Shop, og jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske det, men det her, det er seriøst fornuttet jo. Alma, hun elsker jo dyr, så jeg tænkte bare, det kunne være noget for hende med de her små, mega cute dyr, som lige kan vrikke lidt med hovedet. Det er så nostalgisk, det her, og der ligger mere hernede. Jeg havde seriøst selv lige præcis det her hus, det synes jeg er altså lidt sjovt. Ej, jeg har købt mange dyr alligevel, og så har jeg simpelthen også købt denne her. Det her, det er altså det, jeg har købt, og for alt det her samlet har jeg givet sådan 153 kroner, og så kom der fragt oveni. Så det blev seriøst ikke særlig dyrt i forhold til, hvad jeg ellers synes, det lige har stået til derinde. Så nu er der alle mulige forskellige små søde heste og bier og hunde og katte og alt muligt sødt, hun kan lege med her. Nu må vi se, om det er noget for hende, men ja, det er det i hvert fald lidt sjovt, og så kan det jo altid sælges igen, hvis hun ikke har lyst. Nu må vi se, hvad hun siger til det. Men seriøst, hvis I selv har haft sådan nogen her, eller kan huske, at de fandtes dengang, så må jeg altså gerne lige skrive det i kommentaren, for det kunne altså være lidt sjovt at høre, hvor mange af jer, der I kender til det her Littles Pet Shop. Se lige en gang her, venner. Jeg har simpelthen lavet de her ferskner. Jeg ved faktisk ikke engang, om I så det. Vi har nemlig købt de her ferskner i dag, så vi har haft lyst til at prøve. Og så har vi pisket noget flødeskum. Så nu er det simpelthen blevet til det her. Jeg ved ikke, hvor jeg har set det, men jeg føler, det er sådan noget gammelt noget, man spiste engang. Så nu fik jeg simpelthen lyst til at prøve det. Og så skal vi spille Sequence. Og så herover der har vi lige noget, et virkelig ekstremt grønt æble, som I måske kan fornemme. Det ligner næsten en pære, men det er altså æble der og pære der. Og så skal vi bare lige sidde her og tage et slag. Hva? Ja. 25. Wow. Okay, du har trykket kort. Er det min? Mm. Okay, nu skal jeg huske, hvordan man overhovedet spiller det her. Very exciting. Er du god i dag? Okay, sygt. Jeg glæder mig til at se.